Hej gutter og gutinder, og velkommen til noget Dota 2. Jeg tænkte her, i og med at jeg havde min giveaway på nogle Dota 2 keys, så ville det være lidt naturligt at prøve at caste et spil med Dota 2. Og i samme omgang så lige prøve, hvordan det her replay-system det virker. Indtil videre ser det ud til, at det ikke virker specielt godt. Jamen, jeg ved, at jeg meget tidligt får valgt Jhikaro her. Eller hvad end den der drageting hedder. Og det ser ud til, at de har valgt, men de kommer ikke frem her. Nå. Men ja, det er første gang, jeg prøver det her replay, halløj. Men jeg spiller her et spil, det er selvfølgelig mig Pjort her. Og så spiller jeg sammen med ham der Brabo-mand. Så fortæller mig, at han har fundet en karakter, han synes, der er mega OP. Og så fortæller jeg ham, jamen jeg har også en karakter, der er mega OP. Så jeg spiller ham min tohovedede drage her. Ja, på det her tidspunkt, så har jeg nok ikke spillet Dota i en måneds tid eller sådan noget. Så jeg køber bare mere eller mindre recommended items. Men ved, at min karakter ikke behøves rigtig nogen items for at blive god. Og at jeg kan vælge en masse passive ting med ham. En masse dots. som gør, at jeg heller ikke behøver de vilde items til at holde min mana kørende osv. Det ser ud som om kameraet kører sig selv, som det har lyst til. Så lad os se, hvad den har lyst til at vise her. Så kan jeg prøve at se, om jeg kan kommentere på spillet. Jeg ved, at min top lane klarer sig super dårligt. Fordi vores Phantom Assassin spiller sammen med ham her, Keeper of the Light. Og han var vist en total retard, så vidt jeg kunne forstå. Jeg så aldrig rigtigt, hvordan han spillede, men Bravo Man, han brokkede sig en del over ham. Anyways, vores modstanderhold, altså vi kører faktisk med to supports, for jeg spiller en support, og ham der Keep of the Light, han er også support. Men vores modstanders hold, jeg ved ikke rigtigt, de kører rimelig meget bare med carries i alle sammen faktisk, mere eller mindre. Svend kan man måske argumentere lidt mere en support. Ej, han er sgu også en carry. Men det er også farligt med alt det der med at putte ting ind i kasser i metagamet og så videre og så videre. Fordi i virkeligheden så gælder det jo bare om at nakke modstanderens Nexus, og det kan man sgu gøre uanset hvad man har for et hold. Nå, det ser ud til at potche. Nå, nu er vi nede hos os, nede i min lane. Her ved jeg hvad der sker, så nogenlunde. Her har jeg så taget min i level 1 har jeg taget min Ice Path, som er en super stun med mega lang range. Jeg tror egentlig lige, kan vi lige lade være med at have directed camera? Free cam. Tak skal du have. Jeg ser her, så stunner jeg dem begge to. Super godt. Og jeg tror ikke vi får nogen af dem her. Jo, jeg har lige... Nej, ikke noget. Nevermind. Jeg troede lige det var her, hvor det var, at jeg lige havde fået min dodge. Men her bliver vi mere eller mindre nødt til at løbe. Og så kommer der mega long range stun her. Får Brabo killet? Nej, desværre. Og jeg står lige og prøver at heal med min healing self. Så jeg kan ikke lige join i fighten på det tidspunkt her. Fordi det er sådan i Dota 2, at hvis man bliver ramt, mens man bruger sin healing self, så mister man effekten. Midlertidigt har de begge to fået healet op. Bravo man, han er lidt cocky her. Men får lagt en god stun hen over det hele, og vi får first blood. Her levelede jeg så min E, som er en passiv, som giver min skud dots en gang imellem. Som er en virkelig god skade, uden at det koster mig noget som helst mana eller noget. Og det er derfor, at jeg bliver en ret god support, uden at have nogen som helst items til det. Fordi jeg har kun én magi, som koster mana lige pt. Og resten, ja. Så lever jeg ellers resten ned i den her dot her. Og der nakker han så lige Brabo-mand. Han troede så, at han var i sikkerhed. Det var han jo så ikke.
der var rimelig lang range på den der spil fra Razer. Så lige pt, så jeg har ikke så meget skade alene. Så jeg prøver bare at holde lanen her. Men så siger han så, at han vil teleportere ind, så jeg prøver at bait dem lidt. Det virker så ikke helt. Så nu ligger jeg nok min stun. Jo, her kom min stun. Rammer dem begge to. Det her, egentlig indtil videre har det ramt rimelig godt med de der stuns der. Får vi ham her? Ja, det gør jeg. Får jeg lagt en stun til hernede på ham her? Jo, det gør jeg, skam. Åh, han er færdig arbejde. Jeg ved egentlig ikke ret meget om, hvad ham her... han gør. Undying hedder han. Ja, Undying, som Brabo han spiller. Men Brabo siger, han er mega overpowered. Så... i og med, at han allerede har fået... lad mig se... hvor er han? 3 kills og 1 death, og jeg også har fået et kill. Så har han jo nok ret i, at det er rimelig OP. Så nu sker der egentlig ikke så meget i vores lane, tror jeg ikke. Jeg flyver bare lige lidt rundt og regener lidt mana, og han køber vist lidt. Ja, han er ved at få sendt Courier'en til sig, som jeg købte helt i starten. Og jeg ligger også og floater på omkring 1000 guld. Som sagt har jeg ikke spillet Dota i en måned eller sådan noget på det her tidspunkt. Så jeg aner ikke, hvad jeg skal købe. Her der tror jeg så desværre, at Brabo han dør. Men han har fået sat sin tombstone, som så spawner en hel masse zombier, som så ellers bare nakker det hele for ham her. Men lad os lige prøve at se, hvordan det går for de andre, hvis vi lige prøver directed cam, hvor den vil have os hen. Så der sker ikke så meget. Der er ikke så mange kills i de andre lanes. Det er faktisk mest kun nede i vores lanes, der har været kills indtil videre. Ja. Ja, alle kills har faktisk været nede i vores lane. Her kommer Brabo så tilbage. Jeg lægger en stun ned. Rammer perfekt. Brabo han sikrer sig, at han har lidt... der kommer min dot på. Kan han få den sidste spil ind? Jo, det kunne han sørge med. Rimelig broken skade på den der, synes jeg nok. Lad mig se. Det er så Keeper of Light. Det var egentlig lidt spændende. Jeg vil gerne se, hvad han gør i det her spil. Vi sidder alligevel bare siege under tårnet her. Prøver at få lidt skade ind på tårnet, når vi kan. Hvad går han og laver? Jungler han, eller hvad? Eller prøver han at være to steder på en gang? Jeg tror, han semi-supporter og jungler samtidig. Vores Potch, han har ikke lavet de store plays i det her map. Han har ikke roamet eller noget. Han ser også bare ud til at være uden mana. Det er så heller ikke så godt. Hvad sker der hernede? Her får jeg landet en stun til. Han har lagt sin tombstone. Jeg tror ikke, vi får lavet noget kill ud af det her. Jo. Men sandten om, vi ikke får et kill. Nej, der ramte jeg. Jeg tror, det er min første ice pass, jeg ikke rammer med. På det her tidspunkt, der har jeg faktisk ikke været hjemme en eneste gang endnu. Ja, lad os lige gå på freecam. De får brugt utrolig mange penge på at teleportere herned hele tiden. Her bliver Brabo så fanget ude, men han får lige en long range stun her. Det kan godt blive farligt. Smider lige nogle dots på, og han er død. Jeg rammer jeg igen, ikke? Men det der var meningen med den, det var egentlig bare at sørge for, at han ikke kunne følge efter os. Hvis han prøvede, så skulle han gå igennem den der isvæg. Jeg har stadig ikke været hjemme på det her tidspunkt, men jeg har fået min... jeg har fået min courier til at sende mig nogle tangos, som jeg er begyndt at spise her. Det ved jeg ikke, om jeg får forklaret, at ham der, han løber. På det her tidspunkt, så er vores botlaners blevet lidt bange for os. De har også feedet os en del efterhånden. Altså Brabo han har 7 kills på det her tidspunkt, og jeg har 1. Og det er samlagt, så det er alle vores 8 kills, som vores hold har fået. Lad os lige prøve at gå over på directed cam og se, hvad den foreslår, vi skal kigge på.
Der kommer nok til at ske noget her. Jo, nu tror jeg frotch der. Jo, snipe og færdig arbejde. Så vores potch. Måske ikke den bedste potch, jeg har set. Så ikke, når han på den måde har besluttet sig for, at han skal så være midlaner og have lægsbenet derfra. Men ja, Keeper of Light her, jeg ved egentlig ikke. Før der skød han lige sin beam afsted på ét enkelt mob. Skal vi allerede smart at gøre det nu, hvor der er mange mobs? Nå. Vi kigger ned på os her. Jeg tror også, vi sætter op til et kill her igen. Jeg smider min Perfect Vice. Den rammer godt nok, ikke? Men de tager truslen. De ser det som en trussel. Og han silencer mig deroppe. Og de er ved at group op til at lave et tremands gank på os. Det kan godt blive spændende det her. Vi er totalt uvidende på det her tidspunkt. Jeg har ikke købt den eneste ward. Men her bliver jeg så stunnet. Ind i endnu en stun. Kommer jeg ud af det her i live? Løb, Bjørn! jeg løber væk. Jeg slipper, det ser ud til, at jeg slipper væk. Og Brabo, han har alle sine zombier her til at gøre utrolig skade og nakker det hele. Totalt crazy. OP, ja det tror jeg nok. På det her tidspunkt så tænker jeg, hey, vi har lige nakket hele deres hold. Jeg tror godt, jeg kan være hernede. I sikkerhed, men så teleporterer de ind. Jeg får lige et par skud af tårnet. Men jeg kan lige lægge en stun, så Brabo lige kan slippe væk. Og så... så bliver vi her faktisk. Hold kæft, mand, hvor er vi cocky. Men på det her tidspunkt, så har vi også, 11 kills imellem os. Det er klart, vi er vel lidt cocky på det her tidspunkt. Nå. Se, den gør meget skade. Men her ligger jeg så en stun, og den rammer sørme, og smider dots på, og han smider sine spells. Må min dot kan nok ham? Jo, det gjorde den da. Og det er det, jeg mener med, at det er en måde, jeg spækker på her. Jeg spækker de her to op først, og slet ikke bruger den her. Det er, at jeg har en meget høj mana pool hele tiden. Og alligevel ret god skade, selvom jeg er en support, helt uden nogen items. Jeg har ikke et eneste item her, som styrker mig, som er skademæssigt eller manamæssigt eller noget som helst. Det, ja, den her den hjælper mig med at holde mig lidt i live, men ellers ikke rigtigt. Potcher, jeg tror sgu han dør til et snipe igen. Det var tæt på. Nå, men han er overlevet. Nå, hvad køber jeg her? Her køber jeg Arcane Boots. En ikke til mig selv. Det er igen, fordi at Brabo her, han bruger ret meget mana. Så igen, bare for at support ham, køber jeg den, så jeg kan give ham mana. Her der har han altså udset sig, at han vil nok sniper, men han er måske lige langt nok væk. Nej, han bliver sgu stående. Og jeg tror sgu, det bliver et kill. Nej. Okay, men her der kan vi se markedet hen over hovedet på ham. Så der prøver jeg at lægge min stun. Perfekt. Redder lige hans røv der fuldstændig. Lægger lidt stuns ned, mest for at prøve at tvinge ham til at lade være med at gå tilbage på Brabo, men det gør han så. Og får alle mine dots på sig. Jeg ved ikke, hvad han er gang i, men Brabo han køber mig da også heal sig selv. Ja, den her karakter virker meget overpowered i PT. Selvfølgelig, uanset hvilken karakter man er blevet så meget fedt med, er jo nok overpowered. Her der er vi nok lidt for cocky. Bliver her begge to. Potch puller så den forkerte. Jeg får min stun op her. Smider den. Godt med dots på det hele. Og ja, her der skal vi nok smutte, fordi jeg har 60 HP tilbage. Jeg render også hele vejen tilbage. Har jeg egentlig død indtil videre? Nej, jeg er død 0 gange på det her tidspunkt. Så det går egentlig super godt her. Og oppe i toppen, Phantom Dancer går bare lige så stille og farmer op. Lad os se her. Potch går og roamer lidt.
Men har han overhovedet fået det eneste kill endnu? Niks. Så på det her tidspunkt, så har Bravo-manden så fået sig sin Vanguard, og det er super tanky på det her tidspunkt i spillet. Og med mine Arcane Boots og en egen Arcane Boots, så har han mere eller mindre uendelig mana, så længe vi er sammen. Og her sker der så noget op i top. Sniper prøver at komme op og få et kill. Men på det her tidspunkt, der har Phantom Dancer altså bare siddet og farmet hele gamet langt. Her sætter de så op til at nakke Brabo-manden alene hernede. Jeg tror også, han er måske lige blevet cocky nok. Render rundt alene hernede. Så nu samles de to om ham. Jeg kommer så godt nok heropfra, og jeg har været i gang med at warde. De får skadet ham rigtig godt ned med begge sine deres ultis. Men jeg lægger lige alle mine dots ned her. Og så håber jeg, at vi kan få lagt noget skade ned over hovedet på dem. Det kan vi så også, for at lige vende situationen 100% til vores fordel. Efter han også lige får poppet sin ultimate. Giver ham lige lidt mana her. Nu har jeg også begyndt at gå lidt op i dual breath her, så jeg kan lægge nogle flere dots ned i hovedet på en kamp. Pudge fanger så en heroppe. En lille racer. Men det bliver vist ikke til noget kill, så det er ikke ud til. Her får jeg så en stun i hovedet. Og jeg besvarer ikke ilden. Bravo er rimelig lav i mana, men nå, han fik så lige sin arcane boots op, så stryg det, jeg lige sagde. Og jeg får også snart mine op, så vi føler godt, vi kan stå og presse her sådan nogenlunde. Og vi får også, Pudge kommer også her usynligt ind fra siden. Og jeg fanger simpelthen to i min stun her. Og får vi et kill til ud af det her, hvis jeg kan lande min stun. Nej, jeg vil jeg lade være. Men han sætter sin tombstone her og tanker tårnet lidt. Jeg ved ikke lige, om det var det smarteste, men den dør heldigvis ikke. Så den når at summe et par ghouls her, som kan hjælpe os med at skade tårnet. Razor prøver at stoppe os, men her bliver nødt til at flygte fra vores Pudge. Så på det her tidspunkt, der har vi fået nakket samtlige tårne ned i bunden hernede. Og jeg tror ikke, de har nakket en eneste af vores tårn. Nej, det har de heller ikke. Bare lige en failhook af Pudge. Her kan det godt tænkes, at jeg dør faktisk for første gang, tror jeg. Jeg lægger alle mine dots ned, min stun. Jo, der døde jeg skam også. Udmærket hook der på Pudge. Han får ikke lige sat sin rod på. Han har slet ikke rod, det forklarer nok hvorfor. Og Brabo-manden, han tror så, at han kan tage deres AD carry alene. Det viser sig så, at det... Jo, måske. Ikke. Jo, nej. Der røg hans ulti, så der bliver nødt til at flygte. Problemet er bare, at han spiller mod sniper. Og sniper ser lige... Et gratis kill der. Og får lige lukket hans streak, hans godt luck streak, og får en masse penge ud af det. Nå, jeg gider ikke engang læse chatten, fordi jeg tror bare, at Bravo-manden han praler. Og det er sjovt. Men i mellemtiden så får de lagt det noget skade ind på toptårnet her. Så det er okay, stille og roligt. Jeg har jo som sagt så været død her, men jeg får så alligevel købt en mekanism og har stadig 1000 guld, som jeg ikke aner, hvad jeg skal gøre af. Så jeg køber noget cloak og en ring of regen. På det her tidspunkt, så har jeg lidt problemer med min inventory, tror jeg nok. Jeg synes ikke, jeg kan få det fiddlet rundt, så det hele kan være der. Jeg ved ikke, om jeg har nogle ting liggende på min courier, eller hvad det er. Nej, det er måske ikke lige nu faktisk. Det er måske først senere hen, hvor jeg bare står oppe i Secret Shop og stener. Her er der så et gank i top. Som ser ud til at være ret succesfuldt.
Ja, de får også et snipe på ham her. Ja, får de også Pudge til sidst. Som først nu har levelet en enkelt gang op i Rod. Ja. Men han ved da, at han skal stå stille, når han får Bloodseekers Ultimate på sig. Det er da altså noget. Men jeg tror sgu også, de får Pudge her. Razor, brug nu dine ting, så du kan nakke ham. Så lad være. Så jag ham, og de lærer fandme killet slip væk. Det var da utroligt. Men på det her tidspunkt, så har Bloodseeker stadig kun en Quilling Blade og et Doubt Shield. Wow, vi har egentlig holdt dem nede meget. Om de får nakket vores tårn oppe i toppen. Her engager de så på Brabberman. Men jeg var så lige ude i kulissen her. Og lagt en god stun ned over det hele. Og Phantom Dancer for ryddet op. Her brokker Svenser, that Chikara every time. Like it would be your bitch. Hmm. Jeg tror han er ret træt af mig på det her tidspunkt. Her får jeg ramt en stun ned på Sniper, for faktisk soloet Sniper på det her tidspunkt. Skal vi se om jeg får landet min stun her. Den er oppe nu. Rammer lige afret ikke, men får så en anden en i stedet for. Smider alle mine dots ud over det hele. Kan vi få den sidste dot? Hvad med den sidste stun? Ej, nix. Nå, Brabberman han jager den stadig. Jeg tror ikke han når den. Ej, det gør han heller ikke. Healed lige vores os begge to lidt, ser det ud til. Jeg får lige lagt min dodge på tårnet. Dodgene virker også på tårnet forresten. I hele taget er Chikara bare, virker han bare totalt overpowered. Men ja, jeg tror spillet mere eller mindre på det her tidspunkt er vundet. Altså 30-8. Der er ikke så meget de kan gøre. Det kan godt være at alle kills stort set ligger på Brabberman. Så hvis de kan få lukket ham ned, så kan de måske vinde en teamfight. Men vores Phantom Assassin har altså også blevet rimelig fedt på det her tidspunkt. Jeg får lagt en stun, rammer godt nok kun én. Og her på det her tidspunkt, så er det altså 2-5. Nu kommer de resten af vores hold så og hjælper os. Og jeg ryger langt ned her, og jeg bliver snipet. Boom. Men der bliver vist ryddet godt ud. Ja, vi får nakket 4 af dem, for at de fik nakket mig. Og jeg er jo altså bare en support. Jeg har ikke gået og farmet creeps eller kills eller sådan noget. Så jeg var ikke den mest værdifulde for dem at nakke. Men ja, den der super lange range stun jeg har, den er mega broken, synes jeg. Jeg kan ikke komme i tanke om nogen i League of Legends, der har noget, der er lige så broken. Måske Janna kan også lave sådan en long range disable, men slet ikke på samme måde, fordi den skal jo først stå og lade op og så videre og så videre. Og hvor her, det er bare, jeg lægger den ned, og den ligger der faktisk. Det vil sige, det er ikke bare, den flyver forbi, den ligger der, så hvis nogen går ind i den, så bliver de også stunned, bare de går ind i den. Så det er ligesom en væg, jeg kan ligge, og så ved jeg, at den her væg kommer der ikke nogen igennem i de næste 2,5 sekunder, eller hvor meget det er. Her bliver Lifekeeper så jumpet. Ham her, dude'en her. Hvad hedder han? Spirit Breaker. Må ikke Spirit Breaker nakker ham. Come on, Spirit Breaker, you can do it. Lav dit charge eller et eller andet, hvis du ikke... Kan du ikke det? Nej. Her bliver han så reddet. Pudge, utrolig. Nå. Ja, nu er vi vist nået dertil, hvor jeg ikke kan overhovedet ikke kan finde rundt i det her med min inventory. Og bare fiddler rundt. Men vi er vist ved at... og gør klar til at lave vores sidste push her. Så det er vigtigt lige at få alle vores items sortet.
Pudge fik også lige sine items der med Currieren. Nu prøver jeg at bruge Currieren. Så bliver der så charged her. Ah, okay, han canceler sin charge. Det er nok også meget forstandigt. Så vi har et tremands push her ind på deres base hernede. Og forhåbentlig så er Phantom Assassin så også på vej dernede af. Så hun kan... Nej, hun står bare galore. Nej, okay. Men de prøver ikke at pushe alt for hårdt her, før vi alle sammen er her. Og så alligevel ikke. Ja. Bloodseeker blev lige fanget der og døde utrolig hurtigt. Phantom Dancer havde ellers et godt engagement, men blev trukket tilbage af Pudge. Robberman her går bare ind og tanker det hele på det her tidspunkt. Og får de Razor? Ja, det gør de. Så var der vist ikke flere kills at få lige nu, i den her omgang. Nej. Godt nok. Og i mellemtiden så prøver de jo bare lige at tage tårnet ned her. Razor vælger så at købe sig tilbage. Ved ikke helt hvad den er af, men det var faktisk et udmærket charge, der udmærket initiate. Ærgerligt, de ikke gjorde mere ud af det. De var nok bange for Brabberman. Og på det her tidspunkt, så begynder jeg så også at være klar til at join fighten. Med double damage og det hele. Brabberman her bliver reddet af Pudge. Det var nok egentlig ikke det, han ville. Men her kommer jeg så. Lad os se, om jeg kan gøre noget. Nogen forskel. Nej, jeg lægger bare min dodge. Intet andet. Vi står mere eller mindre bare fisker på, at der bliver lavet en god hook. Her får jeg så stunnet en enkelt. Men det var nok til, at vi kunne få et kill. Ja, spillet er mere eller mindre vundet på det tidspunkt. Brabberman, han mener så godt, at vi kunne engage dem inde under Fountain. Kunne vi så også, når Pudge han på den måde hooker dem. Det var faktisk mig, der fik det kill, åbenbart. Men ja, vi burde nok bare ødelægge de her barakker, og så prøve at pushe en ny lane. Men jeg tror bare, vi leger det der spil, hvor vi kan se, hvor mange kills kan vi få inde i deres base. Og så ellers bare presse tårnet her. Her charger de så på mig. Jeg er ikke helt sikker på, hvorfor. Jeg får smidt min stun på totalt forkert retning. Men det var nok fordi, jeg havde sat min stun inden han charged, og så huskede den command til efter. Her tanker Brabo var nok tårnet utrolig længe. Pudge fanger så en her. Jeg ved ikke, om vi følger op på det. Nej, det gør vi ikke. Her følger vi så op på det. Får en god stun lagt ind. Og jeg samler lige killet op. Her der tænker jeg, Pudge, prøv at fange nogle flere, så kan vi måske få nogle flere kills her. Men han vælger så at pulle dem bag 3 meter. Så det hjælper os ikke så meget. Så charger Spirit Breaker igen. Han charger på Pudge. Må ikke også han går ned på det? Pudge. Jo. Nej! Hey, Pudge døde ikke engang. Men Sniper gør arbejdet færdigt. Det dør han så også selv på. Og Pudge køber så bare tilbage. Godt nok. Så vi står stadig 4 mand stærk midt inde i deres base. Og nu begynder vi at lægge lidt pres på midtertårnet også. Og de skriver et eller andet på russisk. Eller, ja, det må næsten være russisk. Det, måske polsk, det ved jeg ikke. Men det er et problem, der er i Dota, synes jeg, det er, at russerne, de er på, uanset hvilken server man er på, så er der russer, og de kan ikke snakke engelsk. Og det er ikke ret sjovt. Og de kan gerne finde på at snakke hen over voice chatten. Snakke deres
Hulabadula-sprog. Nå. Nu mangler vi egentlig bare Nexus, og det gør vores minions egentlig helt selv, så... Her der vil vi bare prøve at se, hvor mange kills kan vi nå at få, inden spillet slutter. Der ligger en passive frost her. Får et enkelt kill ud af det. Jeg har godt nok taget utrolig meget skade eller andet. Jeg aner ikke, hvad. Her lægger jeg så bare desperat det hele, al min damage ud, som jeg overhovedet kan komme til. Det dør jeg så godt nok på. Men ja. Så vinder vi. Så det var det spil med to totalt overpowered karakterer. Jeg håber, I kunne lide det. Ja. Kan vi lige slutte af her med slutskærmen. Vi var vist bare generelt meget dominerende nede i botlane. Så ja. Tak for den her gang, og vi ses. Hej hej.